det fedeste ved at gå på Hjemly, det vil jeg nok sige, det er for det første fællesskabet og sporten, men også at det ikke kun handler om sport og skolen hele tiden, men at der også er nogle breaks en gang imellem, hvor vi har for eksempel vi har haft høstfest eller dramauge, eller nu har vi lige været på linjetur til Lanzarote og New York, med at det ikke altid kun handler om det samme, men at der også kan være plads til noget andet.